Love isn't something you find. Love finds you. I run and I hide, but I can't lose you. I can't lose you. On a voyage for time, but all my life's ain't right. Clouds fog my sight, and I'm a one-man crew. So I drop anchor in your shadow. Your presence is my present, my treasure, so much better than silver or gold. So let the warmth of your arms melt my heart of stone. Blow the dust from my eyes, bring to life what has died, and lead me home, and lead me home. I got questions on my mind. What will I come to? Will I remain true? Will I stay steady doing what you called me to do? Will I love? Will I learn? Will I be kind? Will I yearn for you and only you? So I drop anchor in your shadow. Your presence is my present, my treasure, so much better than silver or gold. And I know. Nu har jeg været på søen, og jeg er så sulten, så nu skal vi over have en god middag med en god frokost og sidde op på Ilums rooftop og få os noget god mad der. Og jeg er virkelig, virkelig glad for hår. Jeg ved ikke, om man kan se det lige nu, men det er virkelig blevet så flot i farve. Lige som jeg vil have det, faktisk. Så sulten. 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 Så så meget. Jeg har virkelig svært ved at overskue sådan. Jeg tror måske, at den der går, og måske raviolo. Den der, tænker jeg måske. Så må jeg bare gerne komme ind til. Det vi skal nu, det er, at vi skal hen til Christiansborg og skyde nogle billeder. Der er sådan en rigtig flot væg med nogle søjler, hvor der er lidt sådan et marmoragtigt, hvor jeg gerne vil skyde det her outfit af. Og når vi har ordnet det, så er det vist også tid til at tage hjem for i dag. Det her er stedet, hvor jeg har bestemt mig for, at vi skal skyde det her outfit, jeg har på i dag. Som I kan se, så er det super flot, der er de her store søjler, og der er faktisk rigtig, rigtig mange blogger, der har brugt lige præcis den her location. Og jeg kan godt forstå, hvorfor, fordi det er rigtig flot, og man får virkelig, virkelig nogle fede billeder. Og lyset er rigtig flot, fordi det er så lyst. Og jeg tænker, at det passer vildt godt til det her, jeg er på i dag. So much better than anything I have known. So much better than anything I have known. So much better than anything I know. Så er vi blevet færdige med at skyde de her billeder.
billede af i dag, og de er blevet vildt, vildt gode. Outfittet passer sygt godt til, til det her sted, som I kan se i baggrunden. Det er jo sådan noget marmor tingeling. Det var så flot. Rigtig, rigtig fede billede. Jeg glæder mig vildt meget til at vise dem. Det er Michael, som har skudt mit billede i dag. Ham skyder jeg faktisk tit billeder med. Det er faktisk stort set alle de style billeder, I ser på min blog. Det er faktisk Michael, der skyder dem. Vi har et rigtig godt samarbejde, og han er mega, mega dygtig. Så har jeg været til frisøren, og jeg er blevet rigtig glad for den her farve, jeg har fået i. Som sagt er det bare en sådan Vella glossing, som går ind og giver noget glans, og så er det blevet lidt koldere i farven, hvor det var meget mere varmt før. Jeg vil bare sige tak, fordi I fulgte med i dag. Det var hyggeligt at tage jer lidt med rundt. Det var ikke meget, men det var rigtig hyggeligt. Jeg håber, at I nød det, og så ses vi jo bare i min næste video. Ciao!